Når du ikke bare vil klippes, men også kunne slappe af i en behagelig og hyggelig atmosfære, så kig ind til Salon Elmelund. Her får du og dit hår god og professionel behandling med nogle af markedets sundeste produkter. Besøg salonen på Nyborgvej i Skårup eller bestil tid med det samme på salonelmelund.dk. Salon Elmelund. Et naturligt valg.